En almindelig dansk pige har slet ikke tid til at få børn i dag. Hun skal have uddannelse af at tjene penge. Ja. Det er rigtigt. Forstår du, Aron? Almindelig bil, men... Men de vil gerne måske have en eller to. Men vi snakker om... Du er ligesom mig. Ja, men en god pige, hun vil gerne... Hun vil... det ved jeg ikke. Det er flot, det her. Du vil blive... Du vil være far til mange. Ikke kun to, du vil være far til mange. Jeg har ingen penge, For en kirke, så bliver du far til alle børn. Jeg kender Så kirke ikke... vil vokse. Jeg kender ikke tænke for mange børn, fordi jeg har ingen penge. Ja, rolig. Hun skal nok give dig penge. Og din kone, hun skal nok arbejde også. Så skal det nok gå. Det skal nok gå. Ja. Spørg også Ruben om det. Ruben, hvor mange børn vil gerne du også? Vi skal ikke Spørg Tæller. Spørg Tæller. Jo, du skal sige, hvordan du tænker. 12. Tæller 12? Ja, vi skal have 12. Tillykke med det. Hvornår? Det er godt. 12. Ja, 12. One tribe. One tribe over Denmark. Ja. Okay, men Ruben, han tænker ikke ingenting nu. Ruben, du tænker ingenting nu. Ja. Jeg driller bare safari. 14, jo, jeg tror, jeg synes også, du tænker om 14 børn. Det er en god idé. Det er for meget. Hvorfor? Jeg vil have kun 12. Og Jo, ikke 14. det er normalt, fordi det er okay 12 børn. 12. Fordi du skal arbejde, din mand også arbejder, så du har der også parcel eller hus. Jamen, jeg skal passe børn, og jeg skal passe hus, og han skal på arbejde. Ja, det er fint. 12 børn, det er okay. Hun har også måske 5 eller... Nej, 5. Safari, hvem er dig? Hvem er dig, Safari? 20. 20 børn? Nej, skal jeg mange børn. Nej. Kun 2 personer, 2 børn. Du skal have mere. Fordi du er så god far, så skal man have mere. Du er rigtig god. Hvorfor du tænker ikke mange børn til dig? Ja, Akkerne skal nok få mange børn. Ja.